Det er sjovt med sådan noget der, fordi hvis det stod i maven, så tror jeg, man havde siddet, så okay, ja, det ved ikke. Så okay, sjov, sådan hjemme derovre, fedt på det på, men ikke noget, så ligesom når man selv finder på det, så kæft, det er sjovt, mand. Det var godt nok. Ja, det var faktisk bare min øverste, så stik mig lige de der, den der skade, ikke? Stik mig lige de der, og siger så, hvorfor putter du cocktailfølelser i? Ja, i en tegn. Nå ja, hvorfor putter du cocktailfølelser i en tegn? Ja. Det hedder det heller ikke. Det hedder cocktailfølelser. Jeg siger bare, at jeg sidder ret ud igennem her nu. Jeg kommer med en time med, og så det kunne være fedt, lige noget hjertesvær. Yes. Ja. Det var så meget godt. Hvornår du går ind? Ja, de har jeg nu kl. 12. Man går som halv 12, men der hedder det... Det er godt, så går vi videre på... Men jeg bare tænker det, altså jeg kørte andet. Det der jo er godt, det er, at... Fordi jeg skal jo også ændre på det der, så skal jeg... Det hele. Er det ikke fint, at hvis jeg render det igennem eftermiddag, og så sender... Så I har det ikke med sådan Men jeg har heller ikke så meget. Det var egentlig også bare, det her er jo meget etablerende Øland-agtigt. Ja. Så man kan sige, at nu er han nede til at sætte de andre i gang hernede. Ja. Så det er jo ikke, der er ikke så... Nej, der er ikke så meget mere nede. Nej, der er ikke så meget joking, han skal opfylde mere. Derfra skal han bare sådan spørge. Ja, fordi... Det kommer selvfølgelig, når vi skal have tegn med. Nej, det er godt. Hvad har du sat på her? Gud, hvad er det? Det er vin. Hæ? Vin, det ser ud som om, der har været sat sådan en Prøv lige at lugte til. Jeg tror, det er tykkere. Det kan godt være, det er. Det kan tykkere i tasken. Nej, det kunne nemlig.